Ja, vi har fundet et rigtig skønt sted hernede ved floden. Der er helt fantastisk smukt. Nu kører vi lige så langsomt hen her, så I kan se, hvor dejligt det er. Her har vi ved floden, og jeg har lige været ude at bade. Herovre et sted, der har Bo. Vi zoomer lidt ind på ham. Nu blev han af. Det er han jo. Vi zoomer lidt ud igen. Der er masser af liv.